Næste gang, der skal vi tale om olie. Og Morten, findes der virkelig grøn olie? Ja, altså der er olivenolie, men jeg vil faktisk også sige, at der er grøn olie ude i Nordsøen. Det må vi jo lige diskutere og blive lidt klogere på. Og så tror jeg faktisk også, at man kan få et lille tip på, hvordan man skal placere sine investeringer i fremtiden. Og det kan du se her i Klimatosserne på DK4.